Og den var sød, den besked. Skal vi ikke sige tak til vores fans? Jo. Skal vi ikke den? Det er en god idé. Så vil jeg gerne sige tak til jer, som sidder der bag kameraet, og som stemmer på os hver fredag, og liker vores fanside på Facebook. Det er virkelig, virkelig fedt, og det er en stor, stor støtte, og det gør dagen meget bedre hver gang, man sender sød besked. Og tusind tak for alle de søde beskeder, I sender, og alle de flotte billeder, I vil have taget.